Hej derude. Nu vil jeg vise jer, hvordan man kan høste noget kompost fra sådan en indendørs kompost. Jeg har en til at stå her på bordet. Og hvis vi lige kigger ned i den, så kan vi se, at der er det hele faktisk ved at være spist op. Og det, der nu er tilbage her, det er ormekompost. Det er jo sort guld, som de orme her, de har frembragt til os. Der er også stadigvæk noget knuste æggeskaller i, og det har jo nok været igennem ormene en gang, som de har gjort brug af til deres fordøjelse. Jeg hælder lige det hele ud på et stykke plastik her på bordet, og så skal jeg nok lige forklare videre, hvordan det foregår. Så er indholdet fra kompostkassen blevet hældt ud på et stykke plastik her på bordet, og jeg gør det under en lampe, og det er der en helt bestemt grund til. Selvfølgelig skal jeg jo selv kunne se noget, men de her orme, de er lysfølsomme. De bliver stresset af lys. Og det vil sige, at så snart vi skraber i komposten, så vil der dukke nogle orme op, og efter et stykke tid, så vil de begynde at søge nedad. Og den her proces, den kræver lidt tålmodighed, og der er altså ikke rigtig nogen nem omvej ved det her, når man laver det indendørs. Ellers så er det bare at skrabe et lag af, og når man begynder at komme ned til en hel masse orme, så venter man bare lidt, og så kravler ormene længere ned. Nu putter jeg det hele her over i den her spand, og der vil formentlig også komme nogle enkelte orme og nogle æg med. Men det jord her, det bruger jeg i potteplanter og til mine chiliplanter derovre. Og skulle der være en enkelt orm, jamen så overlever de sådan set nede hos den nye plante, og de gør altså ikke noget skade på planten. De spiser ikke de friske rødder, de spiser højst noget dødt materiale, der er der i, og giver mere gødning til jorden. Jeg har faktisk en altankasse, hvor der står nogle planter i, og der kommer nogle orme med derover, og der har der altså været orme i godt et års tid. Så de kan altså godt overleve ned i det og formere sig. Og jeg skraber altså bare løs. Så er jeg ved at være færdig med den her portion. Og der står to sorte spande her, og de er næsten fyldt begge to. Cirka 20 liter blev der af det, der var i kompostkassen. Og jeg kan næsten ikke skrabe ret meget mere jord af. Der er næsten kun orm tilbage. Og jeg synes, det er altid lidt af et fascinerende syn, når man når hernede til, fordi der er bare en masse orm. Og de skal selvfølgelig tilbage til deres kasse med noget nyt mad til dem, og noget de kan bo i, og så skal de jo bare i gang med at kompostere videre og formere sig, og ellers bare give den gas. Det her ormekompost, det kan indeholde rigtig meget vand, så det er vigtigt, at man blander det op med noget andet jord. Har man noget gammel pottemuld eller et eller andet, så blande det op med det. Når det første kommer ned i en potte, hvis det bare er rent, så synes jeg lidt, det har en tendens til at klumpe lidt sammen, og hvis det tørrer ud, så bliver det sådan rigtig hårdt, det bliver en rigtig hård skal, så det skal egentlig blandes op med noget andet. Man kan også gøre det, at man kan tage en håndfuld af det her og blande det op med noget vand, røre det ud og lige eventuelt filtrere det igennem et klæde eller noget, og så bruge det som gødning i vand. Det her er det også rigtig godt til. Yes, det var alt herfra. Ha' en god dag derude. Hej hej.